Hi, and good afternoon. It's turned 1 o'clock, and we are ready to get started with today's event. It was originally announced that it would be in English, but I'm just going to ask, is there anyone in the audience that would only understand English and not Danish? And otherwise, we suggest that we switch to Danish. So I'll just give you a short 20 seconds to answer that, and I'll just continue shortly in English here, and then we'll switch to Danish afterwards. But I would like to welcome you all on behalf of Hans Christian Andersen Capital. With me today, I have the CEO of DFDS, that's Torben Carlsen, who will take us through the Q3 numbers 2021, and also some of the media highlights. Og med det, så tror jeg egentlig, vi slår over på dansk, Torben. Det ser ikke ud til, at der nogen med på der engelsk talende i dag. Så det giver mest mening at køre det på dansk. Og jeg tænker, mange af jer, der er med, kender setupet. Der er et chatrum nede til højre, hvor der er mulighed for at stille spørgsmål undervejs. Så vil vi selvfølgelig adressere dem undervejs eller til sidst. Og så optager vi så vanligt også præsentationen her. Men med det, så vil jeg egentlig overlade ordet og scenen til dig, Torben. Værsgo. Tak skal du have, Rasmus. Velkommen til alle. Solid growth in demand. Vi så stor efterspørgsel i kvartalet, og desværre var det en efterspørgsel, der ikke helt manifesterede sig på bundlinjen for os, fordi vi også så øgede omkostninger i forbindelse med forskellige flaskehalse i forsyningskæderne. Og det kommer jeg lidt tilbage til, men vores indtægt på fragtdelen, som udgjorde før corona 85%, er fortsat stærk, og vi er bedre end 2020. Vi er også bedre end 2019 i Q3. Den helt store positive driver bag det er vores tyrkiske forretning, som igen viser stærk vækst, og hvor vi kan se, at den svage valuta er baggrunden for en meget voldsom eksportvækst, sikkert kombineret med, at visse producenter begynder at flytte produktionen hjem fra Asien og til Europa, hvis de har kunderne i Europa. Så vi ser, at Tyrkiet er et af de lande, der har stor glæde af det. Til gengæld så vi også, at vores ruter, der går ind til England, var lidt nede volumenmæssigt. Der er flere forklaringer. Dels så kan man selvfølgelig frygte, at efter Brexit har England lidt lavere vækst. Det tror vi nu ikke har slået ind endnu, fordi der er egentlig postet så mange penge i systemet, som jo centralt banker gør rundt omkring. Det gør man også i England. Men at det, der er sket, er, at man oplevede mangel på chauffører. Man oplevede, at havnene sandede til, fordi der ikke var chauffører, der kunne hente trailerne og containerne for den sags skyld andre steder i systemet. Og det har fået, selvom de fleste af vores kunder har fået løst manglen på chauffører, og vores egen logistikforretning har fået løst problemet, så vi har kunne få frigjort havneplads igen, så er det vores forventning, at der nok er nogle producenter, der har valgt at prioritere europæiske markeder, kontinentmarkeder, frem for UK i lyset af de vanskeligheder og omkostninger, der har været ved at sende. Og det har man jo set manifesteret i blandt andet også tomme hylder eller i hvert fald visse tomme hylder i visse warehouses, og så har mangel på benzin i England. Så vi har set og det kan vi også se, når vi ser på makrotallene, en ret voldsom fald i Englands import. Vi tror, det er lidt af et overgangsfænomen, indtil tingene falder lidt bedre på plads. Logistik var der, hvor vi så, at vi har fået lavere marginaler. Vi har fin vækst i omsætningen, men når vi mangler chauffører, så sker der flere ting. Priserne på chauffører og også vores lastbil underleverandører, det stiger, og det stiger hurtigt, og der er noget tidslag i forhold til, hvornår vi kan få vores kunder til at dække det. Og så er der også sket det, at
i forbindelse med de her kapacitetsudfordringer, at hvor det måske før tog fra Sverige til England 6 dage for en rundtur for en trailer, der blev afleveret i Göteborg Havn, sejlet til England, bliver hentet i England, leveret til et slagteri eller til et supermarked i England eller et distributionscenter i England, til den er tilbage, har der måske gået 6 dage, og det steg i den her periode måske til 10 dage. Det betyder, at en ting er, at chaufførerne bliver 30% dyrere, men pludselig så skal der også 50% mere equipment til. Og det har ikke været let at få fat i, fordi vi også har en periode, hvor jo for eksempel producenter af lastbiler er ramt af, at de ikke får chips, og dermed er der, hvis du skal bruge en ny lastbil, 9-12 måneders leveringstid. Så der er en række ting, der har gjort, at tingene er blevet lidt dyrere, og på den måde, vi fungerer, jamen så får vi først catchet op nogle måneder senere. Og vi har ikke været vant til, vi har jo alle sammen været vant til et ikke-inflationært environment i 20 år. Jeg tror, det var da jeg var 18 år, at der var inflation sidste gang, sådan markant. Og i mellemtiden har man vendet sig til at skulle forhandle prisforhøjelser på mellem 1-3%, som dækker lidt lønninger og lidt småting. Og pludselig så er det nogle helt andre tal, 10-14%. Og det skal vi lige øve os i, og det skal kunderne lige øve sig i og forstå også. Så det har kostet en lille smule her på kvartalet, som vi er i fuld gang med at capture til næste kvartal, og i hvert fald i starten af 2022. Så kan man se på grafen her, som I ser, at, og det er den lyseblå, tror jeg, man vil kalde den. Det viser vores passagerudvikling i forhold til en startindeks i januar 20. Jamen så kom covid, og der var et drastisk fald i april 20. Og det fortsatte egentlig, når man sammenligner med den måned, der er 12 måneder forinden. Jo, i 12 måneder, så kommer der et hike, hvor vi i april, det vil sige, nu sammenligner vi i april 21 med april 20, jamen der ligger vi på niveau. Så der troede vi gående ind i sommersæsonen, at vi ville se, at den ville fortsætte, og vi ville begynde at sige, indhente noget af det tabte, vi havde set i covid-situationen. Men så, det ved vi jo alle på kaldet her, jamen, så kom der en... desværre et voldsomt tilbagefald, og Norge lukkede fuldstændig for adgang. Vi havde vores to både, der sejler mellem Oslo og København, lukket ned indtil 2. juli, og mellem England og Frankrig var det meget, meget vanskeligt at rejse. Og den ene uge chikanerede England Frankrig, og den næste uge var det omvendt. Der var ikke noget særligt godt forhold, heller ikke på højt politisk niveau imellem de to lande, som yderligere besværligt gjorde det, og for at komme til England, skulle man tage en række test og i karantæne. Så det gik desværre i stå, og højsæsonen missede vi. Og det er også jo blandt andet starten af Q3 her i juli og august. Så har vi så set heldigvis, at i september har markederne åbnet igen, og vi ser en høj vækst. Igen, man skal ikke blive mere begejstret, end at den vækst på 80% er jo i forhold til september sidste år, hvor det så meget, meget skidt ud med vores passagertal. Og vi ligger vel, hvis jeg skal give et kvalificeret gæt, så ligger vi nok nu på noget, der minder om indeks 50 på passagersiden. For eksempel på Oslo-København, lidt lavere på Amsterdam-Newcastle, og måske også omkring 50 på den engelske kanal. Så vi er langt fra, hvor vi skal være, men dog i lyset af, hvordan hovedsæsonen gik, ganske fortrøstningsfulde, og vi ser selv nu, hvor smittetallene stiger, fortsat influx af bookinger, så har egentlig en god fornemmelse med Q4, og så må vi se, skulle der komme lidt problemer i Q1, er det ikke et stort passagertal, eller vi har der, og vi er ret optimistiske omkring, at næste sommersæson bliver fornuftig. Ikke pre-covid, men betydeligt bedre end i år. Så er der lidt spørgsmål til siden. Nu tror jeg, jeg har svaret på lidt matematik omkring passagervæksten.
Præcis, du var ude med det her indeks 50, ikke, som er nogenlunde det, du ligger på nu, som jeg har fået det også. Og, og på, vi får betalt i euro på Middelhavslinjerne, så der er ikke nogen valutarisiko. Vi har den valutarisiko, at hvis Tyrkiets valuta svækkes, jamen så bliver der dårligere købekraft i Tyrkiet, og så bliver der dårligere importtal, og så bliver balancen på vores skibe forringet. Det opposite er selvfølgelig, at med de lave lønninger, så bliver Tyrkiet mere og mere attraktivt som produktionsland, og deres eksport vokser. Vi kunne godt tænke os en lille smule bedre balance. Også fordi, så får de tyrkiske indbyggere det bedre, og så kommer der selvfølgelig også mere gang i den indenlandske efterspørgsel over tid, og vi får det bedre opererer i lande, der har en stor, stærk middelklasse, end hvor der bliver store skel. Det var en længere snak om den første side. Vi har, før vi lige går ind i lidt mere detaljer på tallene, haft en del positive ting, der skete i kvartalet. Vi fik endelig godkendelse fra EU på akquisitionen af HSF Logistics Group, som vi så overtog den 14. september, og derfra har tallene med i, det er så kun en halv måned i Q3. Det er den her cirka 3 milliarder kroners forretning, hvor vi har sagt, at de tjener cirka 400 millioner EBITDA. Og i hvert fald de første 14 dage holdt det stik med deres indtjeningsniveau, og vi kan også se, at det nogenlunde passer i oktober, så det ser fint ud. Vi har købt de sidste 80% af noget, der hedder ICT Logistics, som har et par hundrede millioner i omsætning, og som er baseret i hovedkontor i Herning, og som vi har ejet de 20% af siden 2005. De er stærke retning øst, så det giver os, noget geografisk coverage, som forhåbentlig også kan afspejle sig ud over, at vi kan tjene penge på ICT's forretning, og også kan afspejle sig i, at vi får mere fragt på vores baltiske netværk, som vi selv kontrollerer. Så har vi købt en mindre svensk lastbiloperatør, som i forbindelse med, at vi har fået en ny kontrakt fra Volvo, hvor vi skal også levere deres færdige biler. Så det er en mindre ting, men jo en positivt udvikling. Så har vi annonceret, at vi har ud over det svenske logistikcenter i Borås, som vi havde annonceret, som vi begynder at få kunder ind her i løbet af december, jamen så har vi annonceret yderligere to logistikcentre, et i Jönköping og et i Karlshamn, som bliver klar i slutningen af 2022, begyndelsen af 2023. Det i Borås er der to faser, og vi er allerede nu ved at måtte sige ja til at gå i gang med fase 2 på grund af den store efterspørgsel, der er. Så det er jo positivt. Og så har vi fået leveret en færge, som vi har charteret i 10 år til at sejle mellem Dover og Calais, og den blev sat i vandet. Den er dobbelt så stor som den færge, den afløser. Bruger det samme fuel, så en væsentlig forbedring af CO2-udledning per unit, og selvfølgelig også økonomisk formentlig en 30-40% reduktion af unitkost for os. Og så den moderne indrettet med god plads til duty-free shopping, når passagererne kommer tilbage. Her er sådan lidt tal bag min første slide, og det vi har set. Vi er op 22% på omsætningen, men med stort set samme niveau på EBITDA, og det skyldes de her før omtalte taler om større omkostninger. Og det er også, jeg tror noget jeg ikke fik nævnt, det er det her stop-go fra vores automobilkunder, som desværre nogle gange med ganske kort varsel har måttet stoppe og sige, nu stopper vi hele produktionslinjer, hvor vi har været klar med skibe og vores cross-docking faciliteter. Men vi er sådan set godt tilfredse med, at vi holder samme niveau. Vi er 350 millioner dårligere end i 19, og det vidste vi godt ville ske i Q3, som er jo det helt store passagerkvartal. Vi er 507 millioner dårligere på vores passageraktiviteter, og dermed jo
cirka 150 bedre på, på fragtdelene totalt set, som vi synes er tilfredsstillende, og vi glæder os selvfølgelig til at få de andre 500 tilbage, når covid kommer bedre under kontrol. Vi er oppe i logistik, men relativt beskedent, og det skyldes også jo, at vi nu har HSF med i tallene. Uden det ville vi se en nedgang, som jeg beskrev før med de her forsyningskædeproblemer. Vi har et spørgsmål om grøn omstilling. Det kommer jeg lige tilbage til. På lidt mere detaljeret profit and loss, så ser man de her 22% vækst i omsætningen, og at vores EBIT dernede, hvor vi jo har lidt højere afskrivninger nu med nye færger inde på vores nye ruter, som driver det. Jeg tror ikke, jeg vil sige så meget mere der. Så kommer vi lidt til det med skibene. Vi har jo ret i øjnefaldene placeret verdens største ordre for elektriske trucks på 100 styks. I alt i år i Europa er der indregistreret ca. 200 elektriske trucks fra alle producenter i hele verden, så det giver lidt en fornemmelse af, hvor stort det her det er. Jeg var sammen med vores logistikchef inviteret til transportministeren i går aftes, der godt ville høre om økonomien bag det og vores tanker omkring det, og havde en god diskussion med ham, hvor jeg også fortalte, at hvis nogen af dem skulle til Danmark, så krævede det jo, at de fik noget grøn strøm til os og nogle ladestationer, og i øvrigt ville være med til at støtte det. Så det var en fin diskussion. Vi har den her ambition om at dekarbonise vores flåde, og det er ikke kun batterier, vi ser på, vi ser også på hydrogenløsninger og andet, som jeg er sikker på, at vi kommer ud med, om ikke alt for lang tid, flere elementer. Når det gælder vores flåde, så er vi i gang med vores specialafdeling, der har fået en opgave om at få et grønt skib på vandet senest i 25. Og det er, der er stor excitement, både i teamet og i hele DFDS omkring den commitment, vi viser ved det her. Vi har ikke alle svarene endnu. Vi forventer i Q1 2022 at tage nogle beslutninger omkring, hvilken rute vi tror, sådan et skib skal på, hvilket fuel vi tror, det skal sejle med, og hvor vi skal få den fuel fra. Vi har samarbejder med Ørsted, vi har samarbejder med Copenhagen Infrastructure Partners, og med nogen, der hedder H2E, Hydrogen to Energy, hvor både SIP og Hydrogen to Energy forventer at have faciliteter i Esbjerg i 25-ish. Og den modtagende havn i Immingham er også ved at bygge store Power-to-X-faciliteter. Så vi er fortrøstningsfulde, det er kompliceret. Der er en, der nævner Mærsk her. De er alt ære og respekt for, at de har bestilt 8 metanolskibe. Metanol løser ikke helt problemet, men man skal jo starte et sted. Og jeg tror ikke sige på nuværende tidspunkt, om det bliver et metanolskib. Hvis vi kommer med et metanolskib, har Mærsk sagt, at de skal nok hjælpe os med at finde noget metanol til dem. Så der har vi også en fin dialog. Men vi vil godt lige teste, om vi måske kan gå skridtet yderligere og sige, at det skal være et ammoniak eller et hydrogenskib, hvor der slet ikke er noget at se i de kemiske formler. Ja, så har vi også lykkes med en lille smule flere kvinder totalt set, end vi havde i slutningen af sidste år. Der er et... lad mig lige tage... vores range. Vi har holdt den udmelding, vi havde sagt, med 32 til 3600 EBITDA med et midtpunkt på 3400. Den har vi fastholdt, men indsnævret lidt og sagt, nu er der ikke så lang tid tilbage, så man ikke, vi holder os inden for det her range. Vi ser, at der er et fint fragtmomentum i store dele af systemet, men vi har stadig lidt bottlenecks. Vi har nogle UK
åbenlyse udfordringer med volumener, især på kanalen. Vi forventer fortsat stærk vækst i Tyrkiet, og vores integration så far ser rigtig fin ud. I så grafen med passagerer, hvor vi ser vækst, selvfølgelig fra et lavt niveau, og hvis ikke det bliver værre end det er nu, så ser det jo ud til, at landene ikke lukker ned, og dermed burde vi kunne fortsætte en fornuftig trend. Men stadigvæk ikke bedre end 2020 totalt set, og så har vi reduceret vores investeringer en lille smule. Lige nu, jamen der har vi fuld fokus på integrationen af HSF, Logistics og de 1800 nye kolleger der. Vi har gjort rigtig meget i forhold til de her flaskehalsproblemer. Nu kommer der det, der hedder EU's Mobility Package, der træder i kraft i februar, hvor man skal have sine lastbiler, sine østeuropæiske lastbiler til oprindelseslandet hver 8. uge. Og det kan godt give yderligere, fordi det tager kapacitet ud af markedet igen, i et marked, der allerede mangler kapacitet. Til gengæld kan det godt være, hvis man også har færgeruter, at man kan vinde lidt, og at noget bliver flyttet fra land til færger. Så der har vi en række arbejdsgrupper i gang for at se, hvordan vi håndterer implementeringen af det. Og så fortsætter vi med at se på de muligheder, der er efter Brexit, meget på customs clearance, altså toldbehandling, hvor vi slet ikke har fået det ud af det, vi kan, selvom det går godt. Og nu kommer næste runde, hvor også England indfører fuld behandling, og vi starter med at tage det arbejde, der kommer i forbindelse med HSF, men der kommer også en række andre tredje kunder, som vi kan se gerne vil have DFDS som toldbehandler. Og så kommer der selvfølgelig duty free, hvor vi har startet en border shop, og vi har startet den næste, så det forhåbentlig er klart, når passagererne kommer tilbage i større tal. Og så skal vi selvfølgelig være klar, når alle passagererne kommer tilbage. Og det er måske lige et hint til et spørgsmål fra Martin Jensen omkring, hvad den vigtigste passagerrute er. Det er sådan lidt svært, hvad er vigtigst, men vi har to ruter, som er sådan relativt passagertunge. Det er Oslo-København og Amsterdam-Newcastle. Amsterdam-Newcastle er hårdt ramt fortsat af covid med stærke restriktioner i Holland også. Til gengæld er de skibe lidt mere anvendelige til fragt, så der er lidt, vi har kunne få lidt mere fragt med, som har kompenseret lidt for det. Men derudover så er det faktisk vores kanal operation, der har 4 millioner passagerer om året, der er den vigtigste. Og den er interessant, fordi når vi har en situation, som vi har nu, hvor vi så i visse perioder har været helt nede på indeks 8 i forhold til antal passagerer pre-covid, så har vi stadigvæk alle omkostningerne, fordi vi sejler med skibene, og vi har fragten med. Vi kan tage nogle få catering staff af, men sejler egentlig videre med de samme omkostninger, men mangler bare 40% af omsætningen. Og den 40% af omsætningen kommer ikke jævnt over året, den kommer rigtig meget i juli, august, september, hvor august er hovedmåneden mellem England og Frankrig. Og det er jo det, der afspejler sig i de tal, I så før, at vi er 500 nede på passagererne. Det er fordi en rigtig stor del nede på kanalen manglede her i sommer, sammen med Oslo-København. Så det er de to, der pengemæssigt betyder mest for os at få i gang igen. Så er der åben for yderligere Q&A. Nu har jeg lidt taget dem undervejs, Rasmus. Jeg skulle lige til at se, du har været så venlig at tage nogle af dem undervejs, og det er rigtig fint. Jeg tænkte lige, at vi kunne sådan set illustrere den med passagersiden. Det var vel den her også, du også havde lidt i tankerne, ikke med den røde blok, der ikke, hvad det koster. Jo, det er jo så i forhold til sidste år, ikke? Der er det jo selvfølgelig begrænset, for det var allerede et lidt dårligt kvartal sidste år. Men dog bedre, fordi der var åben, som de fleste sikkert kan huske, så var der sådan rimelig åben for travel i juli og august sidste år. Og der havde man ikke alle det her person locator forms og testkrav og karantænekrav. Så det er blevet lidt mere kompliceret i år. Yes.
Der var faktisk også indledningsvis et spørgsmål. Det var lidt omkring, at du var inde på det her med chaufførmangel og de her ting, der har ramt os, og noget af det, som måske også har sat sig på UK og sådan nogle ting. Hvad med generelt sådan staffing på, altså færger og lignende, er der ikke? Altså vi hører mange steder, hvor det er et lidt tight jobmarked i øjeblikket, og du har også et hovedkontor, hvor du skal have nogle dygtige folk, tænker jeg. Så ja, hvordan er den del? Altså jeg synes på hovedkontoret går det ok. Der er nogen, der synes, at vi skulle være mere fleksible med work from home og andet, men jeg tror egentlig, vi er okay der. På nogle af, på Oslo og København kan det godt være lidt udfordrende at få nok personale. De vil hellere være på udere, har jeg hørt. Og der er også ned på kanalen lidt udfordringer med at få personale til skibene der. Men ellers så er det selvfølgelig lastbilchaufførerne, der har været det store problem. Det har vi taget hårdt fat på, da vi opdagede eller fik problemet der lige før sommeren, og altså det er helt nede til chauffører og underleverandører per lastbil, så når vi nu har fået det nogenlunde løst. Men vi er ikke i tvivl om, at totalt set så mangler der stadigvæk lastbilchauffører, og det reducerer nok volumenerne til England. Men det gode del, vi tror ikke, at efterspørgselen egentlig er faldet, så vi tror, der kommer en normalisering. Vi tror, at lagerne er kørt kraftigt ned, og at vi dermed må se en lille vending, når man nu kan begynde at se, okay, nu er det i hvert fald ikke helt så slemt, som det har været. Meget fint. Jeg tænker også lige, hvis vi kunne vende lidt tilbage til det her med ESG og sådan nogle ting, fordi man kan sige, at det er jo selvfølgelig på alles agenda i de her år. Jeg tænker lidt, er det for tidligt endnu, at det ligesom er blevet en del, kan man sige, af sådan forretningsgrundlaget med kunder, altså hvor det er skrevet ind i kontrakter, for eksempel, at der skal være en vis del, som er transporteret med kan man sige, enheder, der udleder mindre CO2 og lignende, altså elektriske lastbiler og færger og den slags ting. Så man kan sige, nu tager I nogle skridt her, men er det noget, hvor I bliver mødt med de, kan man sige, krav eller ønsker fra jeres kunders side af os nu, eller er det først noget, du tænker, der kommer til at blive lidt senere? Jamen, vi havde, altså IKEA for eksempel skriver ind i deres kontrakter, hvis der kommer nogen, nu har I fået den her kontrakt for 3 år, hvis der kommer nogen og tilbyder en bedre CO2-løsning, så kan vi opsige kontrakten. Og det blev vi udsat for faktisk i Sverige med en kontrakt. Lidt tosset, fordi vi kunne også have gjort det, men fordi vi ikke havde nok opmærksomhed på det. Vi havde lige haft en managementkonference, som vi øvrigt holdt på Pearl Seaways. 200 topfolk fra DFDS, hvor vi havde inviteret 3 kunder. Inditex, det er dem, der står bag Zara og Massimo Dutu og andre mærker. Volvo og Danish Crown. Og vi bad dem om at tale lidt om forventningerne til os, og også komme ind på sustainability. De talte kun om sustainability. Det var et super stærkt signal, fordi det var også sådan lidt temaet på konferencen, at vi ser 3 kunder, der repræsenterer mere end 10% af vores samlede omsætning, kommer og fortæller om det her. En halv time efter, vi sendte meddelesen ud om de 100 elektriske trucks, henvendte IKEA sig og sagde, at de ville tage dem alle sammen. De kunne tage dem til deres trades til Polen og et til sted. Altså, det er, man kommer ingen vegne, hvis ikke man tager det her alvorligt. Og det giver selvfølgelig også super god energi blandt vores ansatte, når de kan se, at vi laver sådan nogle ting her. Så det er en embedded ting. Hvis ikke vi gør det, så er vi irrelevante om 15 år. Det er helt overbevist om. Så det er meget konkret i jeres dagligdag allerede? Det er meget, meget konkret, og Danish Crown rækker ud nu her også med de her elektriske tog, ikke, og vil gerne lave en grøn linje fra Randers til Tesco, som er en af deres store kunder, ikke, og der kan vi jo selvfølgelig hjælpe, hvis vi kan putte elektriske trucks ind på landdelen, og så måske i løbet af nogle få år måske kan have et grønt skib mellem Esbjerg og England. Og det er helt klart, det mener de, at det vil sætte dem i en helt anden position i forhold til enhver konkurrent. Så derfor er de heldigvis også villige til at betale ekstra for de grønne løsninger.
Meget fint. Og jeg tænker lidt, vi kunne prøve at gå tilbage og kigge på den her, fordi at når man sådan kigger, hvor I også har været aktive, kan man sige, på opkøbssiden, så er det jo inden for, for logistik, og vi ser, at man kan sige, i hvert fald inden for containerindustrien, så vi, hvad hedder det, i sidste uge med, med Mærsk, der laver en aftale med Vestas, som, hvor DSV tidligere har stået på nogle af de ting. Men den her går tilbage lidt til sourcen, kan man sige, altså, er det også noget, I ser lidt fra jeres kunder? Ja, nu ved jeg godt, der er måske ikke samme knaphed på samme måde, som der er inden for transport af store, hvad hedder det, eller containerrederierne i øjeblikket. Men er det også noget, I ser lidt fra kunderne af? Jamen, vi har jo haft en strategi, lige så lang tid jeg har været i DFDS, at vi er både shipping og logistik. Vi tror på den cargo-kontrol, vi får ved at have en del af logistik også. Vi vil gerne have sådan et sted mellem 10-25% af det, der sejler på vores færger, at vi selv har kontrol over det. Og det er egentlig bare en konsekvens af de ting, vi så gør. Vi har set, at cold chain var et område, hvor der er lidt højere marginaler. Og nogle af vores kernekunder var der, og så er vi så gået stort ind der. Vi er jo ikke konkurrent til Mærsk, det er ren container. Tværtimod så ser det ud til, at der måske er noget, vi kan gøre i Europa for dem, sådan når de har afleveret container i større havne og skal det distribueret videre ud til distributionscentre, hvor vi kører rundt i forvejen. Så for os er det ikke, der er ikke noget ændret. Vi vil gerne vokse på begge ben. Og vi er også begyndt, som jeg taler om her med logistikcentrene, at se, jamen når vi så også kan klare warehousing, jamen så kan vi binde kunderne endnu tættere sammen, fordi også i sådan nogle tider her med congestion, jamen så ender det tit med, at tingene ligger i warehouses længere, end det var tænkt, og det er jo fint, hvis man har et warehouse. Meget godt. Jeg tænker også lidt, som jeg husker det tilbage i maj, var det, I annoncerede det her Space Charter Agreement. Det var sammen med PO Ferries nede på Dover-Calais. Det er sådan ved at være en 6 måneder siden. Nu er jeg klar over, at markedet har ikke været særlig normaliseret i den periode her, så det er måske lidt svært at sige, men hvad har erfaringerne været med det? Og hvad med konkurrencemyndigheder og sådan nogle ting? Er de også indforstået med sådan et tæt samarbejde med nogen, man vil på den ene måde betragter som jeres konkurrent, men på den anden side set måske kan bedre yde en bedre service alle sammen til jeres kunder. Hvordan ser de på det? Jamen det har taget, hvis jeg starter med første halvdel af spørgsmålet, så har det taget lidt tid at få IT-systemerne op at køre, så vi kan håndtere, at nogle af P&O's kunder på nogle afgange er på vores skibe og omvendt, fordi der skal sendes sådan nogle passagermanifest til myndighederne, før vi får lov til at sejle. Det tager lidt tid, så det er først sådan i oktober, vi sådan rigtig er kommet i gang med at teste setup'et, og det går rigtig fint. Kunderne tager godt imod det, og vi kan godt få teknikken til at fungere. Vi er ikke gået full blown endnu, der er stadigvæk nogle ting, der skal testes. Så har vi anmeldt det til konkurrencemyndighederne. Det er frivilligt i England, når man anmelder sådan noget, men det har vi gjort, valgt at gøre, fordi vi tænkte, at det får for stor opmærksomhed. Og så har tunnelen klaget over samarbejdet. Det gør mig sådan set lidt glad. Det viser, at vi nok har set rigtigt, og at vi kan tage nogle volumener fra tunnelen ved at få de her meget kortere afstand. Altså nu bliver der 41 minutter, i stedet for måske 2 timer mellem hver afgang. Så det er super. Men myndighederne har desværre, måske lidt forventeligt, men de har i hvert fald desværre valgt at sige, at vi skal kigge nærmere ind på det her. Vi skal være sikre på, at der ikke er noget, der forhindrer konkurrencen med det, I har gjort. Så vi er nu ved at finde materiale frem og demonstrere til dem, hvad vores motiver for det her har været, og de vil også gerne vide lidt om markedsandele og så videre. Så det vil vi ved at finde frem til dem, og så forventer vi egentlig, baseret på hvad vores jurister har sagt, at det bliver godkendt. Men i mellemtiden fortsætter vi implementeringen. Og det der, det vi siger, det er jo, jamen markedet, vi får et bedre produkt, fordi der er kortere overfartstid, ventetid. Så det bliver der hårdere konkurrence mellem tunnelen og færgeoperatørerne. Vi får lavere omkostninger,
så vi kan tilbyde lavere priser til kunderne, fordi vi nu ikke sejler ved siden af hinanden om natten med stort set tomme færger. Der trækker vi kapacitet ud, så det passer til efterspørgselen. Og det har også en positiv effekt på udledning af CO2, at vi prøver at sejle med mere fyldte færger. Så vi synes kun, der er upsides ved det her. De kan selvfølgelig være bekymrede for, at vi ikke kun koordinerer vores tonnage, men også vores kommercielle dele, og det gør vi selvfølgelig ikke. Jeg er meget, meget opmærksom på, at vores folk er klar over, at der er intet kommercielt, der har ændret sig ved det her samarbejde. Så vi må se, men det kommer til at tage lidt kræfter for os. Spændende. Torben, jeg kan se, at tiden den er sådan ved at løbe lidt fra, så jeg synes egentlig også, at vi er kommet rigtig fint omkring her og fået svaret på spørgsmål, der var. Så jeg tror egentlig bare, at vi vil sige tak for i dag. Tak til dig, Torben, for at stille op, og tak til publikum for at stille op og stille nogle gode spørgsmål.